Helikopter. Helicopter. Helikopter. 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 Direktøren tager på arbejde med helikopter. The CEO travels to work by helicopter. Direktøren tager på arbejde med helikopter. Sort. Black. Sort. Sort. Black. Jeg har en sort kat. I have a black cat. Jeg har en sort kat. Brun. Brown. Brun. Brun. Brown. Bladene bliver brune i september. The leaves turn brown in September. Bladene bliver brune i september. Grå. Grey. Grå. Grå. Grey. Du har et gråt hår. You have a grey hair. Du har et gråt hår. Hvile sig. Rest. Hvile sig. Hvile sig. Rest. Jeg hviler mig bare. I'm just resting. Jeg hviler mig bare. Høre. Hear. Høre. Høre. Hear. Jeg kan ikke høre dig tydeligt. I cannot hear you clearly. Jeg kan ikke høre dig tydeligt. Ville. Want. Ville. Ville. Want. Dørmanden ville se noget billedlegitimation. The bouncer wanted to see some photo identification. Dørmanden ville se noget billedlegitimation. Ulækker. Disgusting. Ulækker. Ulækker. Disgusting. Kakerlakker er ulækre. Cockroaches are disgusting. Kakerlakker er ulækre. 11. 11. 11. 11. 11. Dette store magasin har 11 etager. This department store has 11 floors. Dette store magasin har 11 etager. 12. 12. 12. 12. 12. Hun boede i den lejlighed i 12 år. She lived in that apartment for 12 years. Hun boede i den lejlighed i 12 år. 13. 13. 13. 13. 13. Hun er 13 år gammel. She's 13 years old. Hun er 13 år gammel. E-mail.
email, email, e-mail, e-mail. Har du modtaget min e-mail? Have you received my email? Har du modtaget min e-mail? Mobiltelefon, cellular phone, mobiltelefon, mobiltelefon, cellular phone. Kvinden skriver en sms på sin mobiltelefon. The woman is texting on her cellular phone. Kvinden skriver en sms på sin mobiltelefon. SMS. Text message. SMS. SMS. Text message. Hun kontaktede mig via SMS. She contacted me via text message. Hun kontaktede mig via SMS. Mund. Mouth. Mund. Mund. Mouth. Du har en stor mund. You have a big mouth. Du har en stor mund. Kind. Cheek. Kind. Kind. Cheek. Hendes kinder er meget røde. Her cheeks are very red. Hendes kinder er meget røde. Næse. Nose. Næse. Næse. Nose. Min næse er stoppet. My nose is stuffy. Min næse er stoppet. Notesbog. Notebook. Notesbog. Notesbog. Notebook. Hvor er din notesbog? Where's your notebook? Hvor er din notesbog? Blyant. Pencil. Blyant. Blyant. Pencil. Drengen vil gerne låne blyanten. The boy would like to borrow the pencil. Drengen vil gerne låne blyanten. Viskelæder. Eraser. Viskelæder. Viskelæder. Eraser. Må jeg låne dit viskelæder? May I use your eraser? Må jeg låne dit viskelæder? Hvid. White. Hvid. Hvid. White. Min yndlingsfarve er hvid. My favorite color is white. Min yndlingsfarve er hvid. Rød. Red. Rød. Rød. Red. Der er røde og hvide flag overalt. There are red and white flags everywhere. Der er røde
og hvide flag overalt. Grøn. Green. Grøn. Grøn. Green. Skoven er meget grøn om sommeren. The forest is very green in the summer. Skoven er meget grøn om sommeren. Fuldføre. Finish. Fuldføre. Fuldføre. Finish. Skiløberen fuldfører løbet. The skier is finishing the race. Skiløberen fuldfører løbet. Starte. Start. Starte. Starte. Start. Hvad tid starter filmen? What time does the movie start? Hvad tid starter filmen? Blive. Become. Blive. Blive. Become. Det tog mig kun 1 år at blive flydende. It took me only 1 year to become fluent. Det tog mig kun 1 år at blive flydende. 14. 14. 14. 14. 14. Han er 14 år gammel. He's 14 years old. Han er 14 år gammel. 15. 15. 15. 15. 15. Vent på mig i 15 minutter. Wait for me for 15 minutes. Vent på mig i 15 minutter. 16. 16. 16. 16. 16. Vi har 16 minutter. We have 16 minutes. Vi har 16 minutter. Telefon. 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 Telefonen ringer. The telephone is ringing. Telefonen ringer. Øje. Ej. Øje. Øje. Ej. Holder du øje med uret? Are you keeping an eye on the clock? Holder du øje med uret? Tænder. Teeth. Tænder. Tænder. Teeth. Har du børstet dine tænder? Did you brush your teeth? Har du børstet dine tænder? Læbe. Lip. Læbe. Læbe. Lip. Du har noget på din læbe.
You have something on your lip. Du har noget på din læbe. Kopimaskine. Copy machine. Kopimaskine. Kopimaskine. Copy machine. Kopimaskinen er i stykker. The copy machine is broken. Kopimaskinen er i stykker. Skrivebord. Desk. Skrivebord. Skrivebord. Desk. Bøgerne er under skrivebordet. The books are under the desk. Bøgerne er under skrivebordet. Bog. Book. Bog. Bog. Book. Jeg læser en god bog i øjeblikket. I'm reading a good book at the moment. Jeg læser en god bog i øjeblikket. Kuglepen. Pen. Kuglepen. Kuglepen. Pen. Det er en kuglepen. It's a pen. Det er en kuglepen. Posthus. Post office. Posthus. Posthus. Post office. Der er færre og færre egentlige posthuse i Danmark. There are fewer and fewer actual post offices in Denmark. Der er færre og færre egentlige posthuse i Danmark. Bibliotek. Library. Bibliotek. Bibliotek. Library. Biblioteket er derovre. The library is over there. Biblioteket er derovre. Supermarked. Supermarket. Supermarked. Supermarked. Kunden handler i supermarkedet. The customer is shopping at the supermarket. Kunden handler i supermarkedet. Hjælpe. Help. Hjælpe. Hjælpe. Help. Jeg tror ikke, jeg kan hjælpe dig. I do not think I can help you. Jeg tror ikke, jeg kan hjælpe dig. Lære. Learn. Lære. Lære. Learn. Dansk er sjovt og nemt at lære. Danish is fun and easy to learn. Dansk er sjovt og nemt at lære. Bevæge. Move. Bevæge. Bevæge. Move. Robotten bevæger sine arme.
The robot is moving its arms. Robotten bevæger sine arme. 17. 17. 17. 17. 17. Hans datter er 17 år gammel. His daughter is 17 years old. Hans datter er 17 år gammel. 18. 18. 18. 18. 18. Han er 18 år gammel. He's 18 years old. Han er 18 år gammel. 19. 19. 19. 19. 19. Der er 19 bøger her. Der er 19 books her. Der er 19 bøger her. 20. 20. 20. 20. 20. Han har været min ven i 20 år. He has been my friend for 20 years. Han har været min ven i 20 år. Nakke. Neck. Nakke. Nakke. Neck. Jeg har smerter i min nakke. I got a pain in my neck. Jeg har smerter i min nakke. Ansigt. Face. Ansigt. Ansigt. Face. Pigen vasker sit ansigt. The girl washes her face. Pigen vasker sit ansigt. Øre. Ear. Øre. Øre. Ear. Jeg har 2 ører. I have 2 ears. Jeg har 2 ører. Hår. Hair. Hår. Hår. Hair. Du har et gråt hår. You have a gray hair. Du har et gråt hår. Bjerg. Mountain. Bjerg. Bjerg. Mountain. Manden hopper på toppen af bjerget. The man is jumping on top of the mountain. Manden hopper på toppen af bjerget. Strand. Beach. Strand. Strand. Beach. Der er en livredder på stranden. There's a lifeguard at the beach. Der er en livredder på stranden. Regnskov. Rainforest. Regnskov. Regnskov. Rainforest. Vi er nødt til at bevare regnskoven og naturen. We have to conserve the rainforest and nature.
Vi er nødt til at bevare regnskoven og naturen. Ø. Island. Ø. Ø. Island. Vitus Berings grav er på Bering Ø. Vitus Berings grave is on Bering Island. Vitus Berings grav er på Bering Ø. Ordbog. Dictionary. Ordbog. Ordbog. Dictionary. Ha' din ordbog klar til at hjælpe med at forbedre dit ordforråd. Have your dictionary ready to help improve your vocabulary. Ha' din ordbog klar til at hjælpe med at forbedre dit ordforråd. Blå. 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 Brug den blå farve. Use the blue color. Brug den blå farve. Gul. Yellow. Gul. Gul. Yellow. Påskeliljer er gule. Daffodils are yellow. Påskeliljer er gule. Orange. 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 Rød blandet med gul bliver til orange. Red mixed with yellow becomes orange. Rød blandet med gul bliver til orange. Farve. Color. Farve. Farve. Color. Grå er ikke en særlig prangende farve. Grey is not a very flashy color. Grå er ikke en særlig prangende farve. Kedelig. Boring. Kedelig. Kedelig. Boring. Mit arbejde er kedeligt. My job is boring. Mit arbejde er kedeligt. Spændende. Exciting. Spændende. Spændende. Exciting. Filmen var meget spændende. The movie was very exciting. Filmen var meget spændende. Vigtig. Important. Vigtig. Vigtig. Important. Familie er ikke en vigtig ting. Det er alt. Family is not an important thing. It's everything. Familie er ikke en vigtig ting. Det er alt. Kreditkort. Credit card. Kreditkort. Kreditkort. Credit card. Kan jeg betale med kreditkort? Can I pay by a credit card?
Kan jeg betale med kreditkort? Nøgle. Key. Nøgle. Nøgle. Key. Din nøgle er her. Your key is here. Din nøgle er her. Kørekort. Driver's license. Kørekort. Kørekort. Driver's license. Har du et kørekort? Do you have a driver's license? Har du et kørekort? Skov. Forest. Skov. Skov. Forest. Ramsløg vokser vildt i skove. Ramsons grow in the wild in forests. Ramsløg vokser vildt i skove. Flod. River. Flod. Flod. River. Gråbjørnen løber i floden. The grizzly bear is running in the river. Gråbjørnen løber i floden. Hav. Ocean. Hav. Hav. Ocean. Du kan aldrig krydse havet uden at have modet til at tabe kysten af syne. You can never cross the ocean until you have the courage to lose sight of the shore. Du kan aldrig krydse havet uden at have modet til at tabe kysten af syne. Sø. Lake. Sø. Sø. Lake. Svanen svømmer i søen. The swan is swimming in the lake. Svanen svømmer i søen. Dokument. Document. Dokument. Dokument. Document. Dokumentet er klar. The document is ready. Dokumentet er klar. Computer. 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 Jeg tænder min computer. I turn on my computer. Jeg tænder min computer. Faxmaskine. Faxmachine. Faxmaskine. Faxmaskine. Faxmachine. Har du en faxmaskine? Do you have a fax machine? Har du en faxmaskine? Printer. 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 Printeren har et lavt støjniveau. The printer has a low noise level.
Printeren har et lavt støjniveau. Stiftblyant. Mechanical pencil. Stiftblyant. Stiftblyant. Mechanical pencil. Den røde stiftblyant har et grønt viskelæder. The red mechanical pencil has a green eraser. Den røde stiftblyant har et grønt viskelæder. Lineal. Ruler. Lineal. Lineal. Ruler. Tegn en linje med en lineal. Draw a line with a ruler. Tegn en linje med en lineal. Tusch. Marker. Tusch. Tusch. Marker. Tuschen er ved at løbe tør for blæk. The marker is running low on ink. Tuschen er ved at løbe tør for blæk. Bank. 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 Jeg burde gå i banken før skole. I should go to the bank before school. Jeg burde gå i banken før skole. Dagligvarebutik. Convenience store. Dagligvarebutik. Dagligvarebutik. Convenience store. Jeg arbejder deltid i en dagligvarebutik. I work part-time at a convenience store. Jeg arbejder deltid i en dagligvarebutik. Hospital. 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 Jeg tog hen på dyrehospitalet. I went to the animal hospital. Jeg tog hen på dyrehospitalet. Helikopter. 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 Direktøren tager på arbejde med helikopter. The CEO travels to work by helicopter. Direktøren tager på arbejde med helikopter. Sort. Black. Sort. Sort. Black. Jeg har en sort kat. I have a black cat. Jeg har en sort kat. Brun. Brown. Brun. Brun. Brown. Bladene bliver brune i september. The leaves turn brown in September. Bladene bliver brune i september. Grå. Gray.
grå, grå. Grey. Du har et gråt hår. You have a grey hair. Du har et gråt hår. Hvile sig. Rest. Hvile sig. Hvile sig. Rest. Jeg hviler mig bare. I'm just resting. Jeg hviler mig bare. Hør. Her. Hør. Hør. Her. Jeg kan ikke høre dig tydeligt. I cannot hear you clearly. Jeg kan ikke høre dig tydeligt. Ville. Want. Ville. Ville. Want. Dørmanden ville se noget billedlegitimation. The bouncer wanted to see some photo identification. Dørmanden ville se noget billedlegitimation. Ulækker. Disgusting. Ulækker. Ulækker. Disgusting. Kakerlakker er ulækre. Cockroaches are disgusting. Kakerlakker er ulækre. 11. 11. 11. 11. 11. Dette store magasin har 11 etager. This department store has 11 floors. Dette store magasin har 11 etager. 12. 12. 12. 12. 12. Hun boede i den lejlighed i 12 år. She lived in that apartment for 12 years. Hun boede i den lejlighed i 12 år. 13. 13. 13. 13. 13. Hun er 13 år gammel. She's 13 years old. Hun er 13 år gammel. E-mail. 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 Har du modtaget min e-mail? Have you received my email? Har du modtaget min e-mail? Mobiltelefon. Cellular phone. Mobiltelefon. Mobiltelefon. Cellular phone. Kvinden skriver en sms på sin mobiltelefon. The woman is texting on her cellular phone. Kvinden skriver en sms på sin mobiltelefon. SMS. Text message. SMS. SMS. Text message. Hun kontaktede mig via SMS. She contacted me via text message.
Hun kontaktede mig via SMS. Mund. Mouth. Mund. Mund. Mouth. Du har en stor mund. You have a big mouth. Du har en stor mund. Kind. Cheek. Kind. Kind. Cheek. Hendes kinder er meget røde. Her cheeks are very red. Hendes kinder er meget røde. Næse. Nose. Næse. Næse. Nose. Min næse er stoppet. My nose is stuffy. Min næse er stoppet. Notesbog. Notebook. Notesbog. Notesbog. Notebook. Hvor er din notesbog? Where's your notebook? Hvor er din notesbog? Blyant. Pencil. Blyant. Blyant. Pencil. Drengen vil gerne låne blyanten. The boy would like to borrow the pencil. Drengen vil gerne låne blyanten. Viskelæder. Eraser. Viskelæder. Viskelæder. Eraser. Må jeg låne dit viskelæder? May I use your eraser? Må jeg låne dit viskelæder? Hvid. White. Hvid. Hvid. White. Min yndlingsfarve er hvid. My favorite color is white. Min yndlingsfarve er hvid. Rød. Red. Rød. Rød. Red. Der er røde og hvide flag overalt. There are red and white flags everywhere. Der er røde og hvide flag overalt. Grøn. Green. Grøn. Grøn. Green. Skoven er meget grøn om sommeren. The forest is very green in the summer. Skoven er meget grøn om sommeren. Fuldføre. Finish. Fuldføre. Fuldføre. Finish. Skiløberen fuldfører løbet. The skier is finishing the race. Skiløberen fuldfører løbet. Starte. Start. Starte. Starte. Start. Hvad tid starter filmen?
What time does the movie start? Hvad tid starter filmen? Blive. Become. Blive. Blive. Become. Det tog mig kun 1 år at blive flydende. It took me only 1 year to become fluent. Det tog mig kun 1 år at blive flydende. 14. 14. 14. 14. 14. Han er 14 år gammel. He's 14 years old. Han er 14 år gammel. 15. 15. 15. 15. 15. Vent på mig i 15 minutter. Wait for me for 15 minutes. Vent på mig i 15 minutter. 16. 16. 16. 16. 16. Vi har 16 minutter. We have 16 minutes. Vi har 16 minutter. Telefon. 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 Telefonen ringer. The telephone is ringing. Telefonen ringer. Øje. Ej. Øje. Øje. Ej. Holder du øje med uret? Are you keeping an eye on the clock? Holder du øje med uret? Tænder. Teeth. Tænder. Tænder. Teeth. Har du børstet dine tænder? Did you brush your teeth? Har du børstet dine tænder? Læbe. Lip. Læbe. Læbe. Lip. Du har noget på din læbe. You have something on your lip. Du har noget på din læbe. Kopimaskine. Copy machine. Kopimaskine. Kopimaskine. Copy machine. Kopimaskinen er i stykker. The copy machine is broken. Kopimaskinen er i stykker. Skrivebord. Desk. Skrivebord. Skrivebord. Desk. Bøgerne er under skrivebordet. The books are under the desk. Bøgerne er under skrivebordet. Bog. Book. Bog. Bog.
book. Jeg læser en god bog i øjeblikket. I'm reading a good book at the moment. Jeg læser en god bog i øjeblikket. Kuglepen. Pen. Kuglepen. Kuglepen. Pen. Det er en kuglepen. It's a pen. Det er en kuglepen. Posthus. Post office. Posthus. Posthus. Post office. Der er færre og færre egentlige posthuse i Danmark. There are fewer and fewer actual post offices in Denmark. Der er færre og færre egentlige posthuse i Danmark. Bibliotek. Library. Bibliotek. Bibliotek. Library. Biblioteket er derovre. The library is over there. Biblioteket er derovre. Supermarked. Supermarket. Supermarked. Supermarked. Kunden handler i supermarkedet. The customer is shopping at the supermarket. Kunden handler i supermarkedet. Hjælpe. Help. Hjælpe. Hjælpe. Help. Jeg tror ikke, jeg kan hjælpe dig. I do not think I can help you. Jeg tror ikke, jeg kan hjælpe dig. Lære. Learn. Lære. Lære. Learn. Dansk er sjovt og nemt at lære. Danish is fun and easy to learn. Dansk er sjovt og nemt at lære. Bevæge. Move. Bevæge. Bevæge. Move. Robotten bevæger sine arme. The robot is moving its arms. Robotten bevæger sine arme. 17. 17. 17. 17. 17. Hans datter er 17 år gammel. His daughter is 17 years old. Hans datter er 17 år gammel. 18. 18. 18. 18. 18. Han er 18 år gammel. He's 18 years old. Han er 18 år gammel. 19. 19. 19. 19. 19.
Der er 19 bøger her. Der er 19 books her. Der er 19 bøger her. 20. 20. 20. 20. 20. Han har været min ven i 20 år. He has been my friend for 20 years. Han har været min ven i 20 år. Nakke. Neck. Nakke. Nakke. Neck. Jeg har smerter i min nakke. I got a pain in my neck. Jeg har smerter i min nakke. Ansigt. Face. Ansigt. Ansigt. Face. Pigen vasker sit ansigt. The girl washes her face. Pigen vasker sit ansigt. Øre. Ear. Øre. Øre. Ear. Jeg har 2 ører. I have 2 ears. Jeg har 2 ører. Hår. Hair. Hår. Hår. Hair. Du har et gråt hår. You have a gray hair. Du har et gråt hår. Bjerg. Mountain. Bjerg. Bjerg. Mountain. Manden hopper på toppen af bjerget. The man is jumping on top of the mountain. Manden hopper på toppen af bjerget. Strand. Beach. Strand. Strand. Beach. Der er en livredder på stranden. There's a lifeguard at the beach. Der er en livredder på stranden. Regnskov. Rainforest. Regnskov. Regnskov. Rainforest. Vi er nødt til at bevare regnskoven og naturen. We have to conserve the rainforest and nature. Vi er nødt til at bevare regnskoven og naturen. Ø. Island. Ø. Ø. Island. Vitus Berings grav er på Bering Ø. Vitus Berings grave is on Bering Island. Vitus Berings grav er på Bering Ø. Ordbog. Dictionary. Ordbog. Ordbog. Dictionary. Ha' din ordbog klar til at hjælpe med at forbedre dit ordforråd. Have your dictionary ready to help improve your vocabulary. Ha' din ordbog klar til at hjælpe med at forbedre dit ordforråd. Blå. Blå.
Blue. Blå. Blå. Blue. Brug den blå farve. Use the blue color. Brug den blå farve. Gul. Yellow. Gul. Gul. Yellow. Påskeliljer er gule. Daffodils are yellow. Påskeliljer er gule. Orange. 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 Rød blandet med gul bliver til orange. Red mixed with yellow becomes orange. Rød blandet med gul bliver til orange. Farve. Color. Farve. Farve. Color. Grå er ikke en særlig prangende farve. Grey is not a very flashy color. Grå er ikke en særlig prangende farve. Kedelig. Boring. Kedelig. Kedelig. Boring. Mit arbejde er kedeligt. My job is boring. Mit arbejde er kedeligt. Spændende. Exciting. Spændende. Spændende. Exciting. Filmen var meget spændende. The movie was very exciting. Filmen var meget spændende. Vigtig. Important. Vigtig. Vigtig. Important. Familie er ikke en vigtig ting. Det er alt. Family is not an important thing. It's everything. Familie er ikke en vigtig ting. Det er alt. Kreditkort. Credit card. Kreditkort. Kreditkort. Credit card. Kan jeg betale med kreditkort? Can I pay by a credit card? Kan jeg betale med kreditkort? Nøgle. Key. Nøgle. Nøgle. Key. Din nøgle er her. Your key is here. Din nøgle er her. Kørekort. Driver's license. Kørekort. Kørekort. Driver's license. Har du et kørekort? Do you have a driver's license? Har du et kørekort? Skov. Forest. Skov. Skov. Forest. Ramsløg vokser vildt i skove.
Ramsons grow in the wild in forests. Ramsløg vokser vildt i skove. Flod. River. Flod. Flod. River. Gråbjørnen løber i floden. The grizzly bear is running in the river. Gråbjørnen løber i floden. Hav. Ocean. Hav. Hav. Ocean. Du kan aldrig krydse havet uden at have modet til at tabe kysten af syne. You can never cross the ocean until you have the courage to lose sight of the shore. Du kan aldrig krydse havet uden at have modet til at tabe kysten af syne. Sø. Lake. Sø. Sø. Lake. Svanen svømmer i søen. The swan is swimming in the lake. Svanen svømmer i søen. Dokument. Document. Dokument. Dokument. Document. Dokumentet er klar. The document is ready. Dokumentet er klar. Computer. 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 Jeg tænder min computer. I turn on my computer. Jeg tænder min computer. Faxmaskine. Faxmachine. Faxmaskine. Faxmaskine. Faxmachine. Har du en faxmaskine? Do you have a fax machine? Har du en faxmaskine? Printer. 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 Printeren har et lavt støjniveau. The printer has a low noise level. Printeren har et lavt støjniveau. Stiftblyant. Mechanical pencil. Stiftblyant. Stiftblyant. Mechanical pencil. Den røde stiftblyant har et grønt viskelæder. The red mechanical pencil has a green eraser. Den røde stiftblyant har et grønt viskelæder. Lineal. Ruler. Lineal. Lineal. Ruler. Tegn en linje med en lineal. Draw a line with a ruler. Tegn en linje med en lineal. Tusch.
Marker. Tusch. Tusch. Marker. Tushen er ved at løbe tør for blæk. The marker is running low on ink. Tushen er ved at løbe tør for blæk. Bank. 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 Jeg burde gå i banken før skole. I should go to the bank before school. Jeg burde gå i banken før skole. Dagligvarebutik. Convenience store. Dagligvarebutik. Dagligvarebutik. Convenience store. Jeg arbejder deltid i en dagligvarebutik. I work part-time at a convenience store. Jeg arbejder deltid i en dagligvarebutik. Hospital. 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 Jeg tog hen på dyrehospitalet. I went to the animal hospital. Jeg tog hen på dyrehospitalet. Helikopter. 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 Direktøren tager på arbejde med helikopter. The CEO travels to work by helicopter. Direktøren tager på arbejde med helikopter. Sort. Black. Sort. Sort. Black. Jeg har en sort kat. I have a black cat. Jeg har en sort kat. Brun. Brown. Brun. Brun. Brown. Bladene bliver brune i september. The leaves turn brown in September. Bladene bliver brune i september. Grå. Grey. Grå. Grå. Grey. Du har et gråt hår. You have a grey hair. Du har et gråt hår. Hvile sig. Rest. Hvile sig. Hvile sig. Rest. Jeg hviler mig bare. I'm just resting. Jeg hviler mig bare. Hør. Her. Hør. Hør. Her. Jeg kan ikke høre dig tydeligt. I cannot hear you clearly. Jeg kan ikke høre dig tydeligt. Ville. Want. Ville. Ville.
want. Dørmanden ville se noget billedlegitimation. The bouncer wanted to see some photo identification. Dørmanden ville se noget billedlegitimation. Ulækker. Disgusting. Ulækker. Ulækker. Disgusting. Kakerlakker er ulækre. Cockroaches are disgusting. Kakerlakker er ulækre. 11. 11. 11. 11. 11. Dette store magasin har 11 etager. This department store has 11 floors. Dette store magasin har 11 etager. 12. 12. 12. 12. 12. Hun boede i den lejlighed i 12 år. She lived in that apartment for 12 years. Hun boede i den lejlighed i 12 år. 13. 13. 13. 13. 13. Hun er 13 år gammel. She's 13 years old. Hun er 13 år gammel. E-mail. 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 Har du modtaget min e-mail? Have you received my email? Har du modtaget min e-mail? Mobiltelefon. Cellular phone. Mobiltelefon. Mobiltelefon. Cellular phone. Kvinden skriver en sms på sin mobiltelefon. The woman is texting on her cellular phone. Kvinden skriver en sms på sin mobiltelefon. SMS. Text message. SMS. SMS. Text message. Hun kontaktede mig via sms. She contacted me via text message. Hun kontaktede mig via sms. Mund. Mouth. Mund. Mund. Mouth. Du har en stor mund. You have a big mouth. Du har en stor mund. Kind. Cheek. Kind. Kind. Cheek. Hendes kinder er meget røde. Her cheeks are very red. Hendes kinder er meget røde. Næse. Nose. Næse. Næse. Nose. Min næse er stoppet. My nose is stuffy. Min næse er stoppet.
Notesbog. Notebook. Notesbog. Notesbog. Notebook. Hvor er din notesbog? Where's your notebook? Hvor er din notesbog? Blyant. Pencil. Blyant. Blyant. Pencil. Drengen vil gerne låne blyanten. The boy would like to borrow the pencil. Drengen vil gerne låne blyanten. Viskelæder. Eraser. Viskelæder. Viskelæder. Eraser. Må jeg låne dit viskelæder? May I use your eraser? Må jeg låne dit viskelæder? Hvid. White. Hvid. Hvid. White. Min yndlingsfarve er hvid. My favorite color is white. Min yndlingsfarve er hvid. Rød. Red. Rød. Rød. Red. Der er røde og hvide flag overalt. There are red and white flags everywhere. Der er røde og hvide flag overalt. Grøn. Green. Grøn. Grøn. Green. Skoven er meget grøn om sommeren. The forest is very green in the summer. Skoven er meget grøn om sommeren. Fuldføre. Finish. Fuldføre. Fuldføre. Finish. Skiløberen fuldfører løbet. The skier is finishing the race. Skiløberen fuldfører løbet. Starte. Start. Starte. Starte. Start. Hvad tid starter filmen? What time does the movie start? Hvad tid starter filmen? Blive. Become. Blive. Blive. Become. Det tog mig kun 1 år at blive flydende. It took me only 1 year to become fluent. Det tog mig kun 1 år at blive flydende. 14. 14. 14. 14. 14. Han er 14 år gammel. He's 14 years old. Han er 14 år gammel. 15. 15. 15. 15. 15. Vent på mig i 15 minutter.
Wait for me for 15 minutes. Vent på mig i 15 minutter. 16. 16. 16. 16. 16. Vi har 16 minutter. We have 16 minutes. Vi har 16 minutter. Telefon. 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 Telefonen ringer. The telephone is ringing. Telefonen ringer. Øje. Ej. Øje. Øje. Ej. Holder du øje med uret? Are you keeping an eye on the clock? Holder du øje med uret? Tænder. Teeth. Tænder. Tænder. Teeth. Har du børstet dine tænder? Did you brush your teeth? Har du børstet dine tænder? Læbe. Lip. Læbe. Læbe. Lip. Du har noget på din læbe. You have something on your lip. Du har noget på din læbe. Kopimaskine. Copy machine. Kopimaskine. Kopimaskine. Copy machine. Kopimaskinen er i stykker. The copy machine is broken. Kopimaskinen er i stykker. Skrivebord. Desk. Skrivebord. Skrivebord. Desk. Bøgerne er under skrivebordet. The books are under the desk. Bøgerne er under skrivebordet. Bog. Book. Bog. Bog. Book. Jeg læser en god bog i øjeblikket. I'm reading a good book at the moment. Jeg læser en god bog i øjeblikket. Kuglepen. Pen. Kuglepen. Kuglepen. Pen. Det er en kuglepen. It's a pen. Det er en kuglepen. Posthus. Post office. Posthus. Posthus. Post office. Der er færre og færre egentlige posthuse i Danmark. There are fewer and fewer actual post offices in Denmark. Der er færre og færre egentlige posthuse i Danmark. Bibliotek.
Library. Bibliotek. Bibliotek. Library. Biblioteket er derovre. The library is over there. Biblioteket er derovre. Supermarked. Supermarket. Supermarked. Supermarked. Kunden handler i supermarkedet. The customer is shopping at the supermarket. Kunden handler i supermarkedet. Hjælpe. Help. Hjælpe. Hjælpe. Help. Jeg tror ikke, jeg kan hjælpe dig. I do not think I can help you. Jeg tror ikke, jeg kan hjælpe dig. Lære. Learn. Lære. Lære. Learn. Dansk er sjovt og nemt at lære. Danish is fun and easy to learn. Dansk er sjovt og nemt at lære. Bevæge. Move. Bevæge. Bevæge. Move. Robotten bevæger sine arme. The robot is moving its arms. Robotten bevæger sine arme. 17. 17. 17. 17. 17. Hans datter er 17 år gammel. His daughter is 17 years old. Hans datter er 17 år gammel. 18. 18. 18. 18. 18. Han er 18 år gammel. He's 18 years old. Han er 18 år gammel. 19. 19. 19. 19. 19. Der er 19 bøger her. There are 19 books here. Der er 19 bøger her. 20. 20. 20. 20. 20. Han har været min ven i 20 år. He has been my friend for 20 years. Han har været min ven i 20 år. Nakke. Neck. Nakke. Nakke. Neck. Jeg har smerter i min nakke. I got a pain in my neck. Jeg har smerter i min nakke. Ansigt. Face. Ansigt. Ansigt. Face. Pigen vasker sit ansigt. The girl washes her face.
Pigen vasker sit ansigt. Øre. Ear. Øre. Ører. Ear. Jeg har 2 ører. I have 2 ears. Jeg har 2 ører. Hår. Hair. Hår. Hår. Hair. Du har et gråt hår. You have a gray hair. Du har et gråt hår. Bjerg. Mountain. Bjerg. Bjerg. Mountain. Manden hopper på toppen af bjerget. The man is jumping on top of the mountain. Manden hopper på toppen af bjerget. Strand. Beach. Strand. Strand. Beach. Der er en livredder på stranden. There's a lifeguard at the beach. Der er en livredder på stranden. Regnskov. Rainforest. Regnskov. Regnskov. Rainforest. Vi er nødt til at bevare regnskoven og naturen. We have to conserve the rainforest and nature. Vi er nødt til at bevare regnskoven og naturen. Ø. Island. Ø. Ø. Island. Vitus Berings grav er på Bering Ø. Vitus Berings grave is on Bering Island. Vitus Berings grav er på Bering Ø. Ordbog. Dictionary. Ordbog. Ordbog. Dictionary. Ha' din ordbog klar til at hjælpe med at forbedre dit ordforråd. Have your dictionary ready to help improve your vocabulary. Ha' din ordbog klar til at hjælpe med at forbedre dit ordforråd. Blå. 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 Brug den blå farve. Use the blue color. Brug den blå farve. Gul. Yellow. Gul. Gul. Yellow. Påskeliljer er gule. Daffodils are yellow. Påskeliljer er gule. Orange. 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 Rød blandet med gul bliver til orange. Red mixed with yellow becomes orange. Rød blandet med gul bliver til orange. Farve. Color.
Farve. Farve. Color. Grå er ikke en særlig prangende farve. Grey is not a very flashy color. Grå er ikke en særlig prangende farve. Kedelig. Boring. Kedelig. Kedelig. Boring. Mit arbejde er kedeligt. My job is boring. Mit arbejde er kedeligt. Spændende. Exciting. Spændende. Spændende. Exciting. Filmen var meget spændende. The movie was very exciting. Filmen var meget spændende. Vigtig. Important. Vigtig. Vigtig. Important. Familie er ikke en vigtig ting. Det er alt. Family is not an important thing. It's everything. Familie er ikke en vigtig ting. Det er alt. Kreditkort. Credit card. Kreditkort. Kreditkort. Credit card. Kan jeg betale med kreditkort? Can I pay by a credit card? Kan jeg betale med kreditkort? Nøgle. Key. Nøgle. Nøgle. Key. Din nøgle er her. Your key is here. Din nøgle er her. Kørekort. Driver's license. Kørekort. Kørekort. Driver's license. Har du et kørekort? Do you have a driver's license? Har du et kørekort? Skov. Forest. Skov. Skov. Forest. Ramsløg vokser vildt i skove. Ramsons grow in the wild in forests. Ramsløg vokser vildt i skove. Flod. River. Flod. Flod. River. Gråbjørnen løber i floden. The grizzly bear is running in the river. Gråbjørnen løber i floden. Hav. Ocean. Hav. Hav. Ocean. Du kan aldrig krydse havet uden at have modet til at tabe kysten af syne. You can never cross the ocean until you have the courage to lose sight of the shore. Du kan aldrig krydse havet uden at have modet til at tabe kysten af syne. Sø. Lake. Sø.
sø. Lake. Svanen svømmer i søen. The swan is swimming in the lake. Svanen svømmer i søen. Dokument. Document. Dokument. Dokument. Document. Dokumentet er klar. The document is ready. Dokumentet er klar. Computer. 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 Jeg tænder min computer. I turn on my computer. Jeg tænder min computer. Faxmaskine. Faxmachine. Faxmaskine. Faxmaskine. Faxmachine. Har du en faxmaskine? Do you have a fax machine? Har du en faxmaskine? Printer. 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 Printeren har et lavt støjniveau. The printer has a low noise level. Printeren har et lavt støjniveau. Stiftblyant. Mechanical pencil. Stiftblyant. Stiftblyant. Mechanical pencil. Den røde stiftblyant har et grønt viskelæder. The red mechanical pencil has a green eraser. Den røde stiftblyant har et grønt viskelæder. Lineal. Ruler. Lineal. Lineal. Ruler. Tegn en linje med en lineal. Draw a line with a ruler. Tegn en linje med en lineal. Tusch. Marker. Tusch. Tusch. Marker. Tuschen er ved at løbe tør for blæk. The marker is running low on ink. Tuschen er ved at løbe tør for blæk. Bank. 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 Jeg burde gå i banken før skole. I should go to the bank before school. Jeg burde gå i banken før skole. Dagligvarebutik. Convenience store. Dagligvarebutik. Dagligvarebutik. Convenience store. Jeg arbejder deltid i en dagligvarebutik. I work part-time at a convenience store. Jeg arbejder deltid
i en daglig varebutik. Hospital. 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 Jeg tog hen på dyrehospitalet. I went to the animal hospital. Jeg tog hen på dyrehospitalet.